Brian Mørk er et kæmpe racistsvin. Han laver jokes om muslimer i hans nye show endnu længere over grænsen. Fy for helvede. Okay, Haderslev, slap lige af. Jeg tror, vi har noget, vi skal have en snak om. Altså, jeg kommer til at lave ret grove jokes om muslimer i endnu længere over grænsen. Men jeg kommer også til at lave jokes om jøder, og om sorte mennesker, og om asiater, og grønlændere, og handicappede, og homoseksuelle, og transtyper, og hvide mennesker, og kvinder, og mænd. Så ja, det er vel et racistisk show. Men det er også diskriminerende og krænkende. Det må jeg indrømme. Men er det egentlig racisme, når det går ud over alle? Eller er det inkluderende? Og de der jokes, dem kan jeg komme i fængsel for i dagens Danmark. Ja, fængsel for vittigheder i Danmark. Det lyder vildt nok. Og det er jo helt grunden til, at jeg laver det her show. Jeg bryder loven for at beskytte den der ytringsfrihed. Men hvorfor er den slags jokes overhovedet ulovlige? Jamen, det er fordi, det viser sig jo, at åbenbart så kan muslimer, jøder, sorte osv. ikke tåle jokes. De er åbenbart sarte og skrøbelige. De skal beskyttes, som om de var handicappede små børn. Og ved du hvad det er? Det er racisme. Det er comedy apartheid. Og det finder vi så ikke i. Ikke i showet endnu længere over grænsen, som kommer landet rundt fra august måned. brianmørk.dk. Ses på Haderslev Hus den 14. november.